Ved mit sidste forår, da påbegyndte vi jo en rejse i mikroverdenen. Og denne rejse, den baseres jo udelukkende på vores tankekoncentration. Men derfor behøver den jo ikke være falsk. Vi har jo ikke andet middel til at rejse i den åndelige verden, og i mikrokosmos og makrokosmos, end vores tanker, vores bevidsthed. Men det er også den rejsemåde, den oplevelsestilstand, som er den primære i tilværelsen. Og det er den, vi faktisk lærer hernede, ved om vi skal, det er en livsbetingelse for os, at vi skal kunne beherske den fysiske materie. Den kan nemlig ikke beherskes uden ved logisk tænkning. Alle vegne, hvor der ikke er logisk tænkning, i hvor hver måde her på det materielle plan sker det katastrofe. Og det er jo derfor, at vi her er i denne verden, altså for at lære at tænke. Men her i denne verden, så, da vi er bundet til materien, så har vi jo altså en materiekombination og skal bære rundt vores fysiske organisme. Og derved får vi det begreb, at det, der kommer rundt i verden, særligt ved, er en umulighed. Vi får så forestillet sig, at vi kan ikke rejse på en måde, end som netop ved at spacere, eller ved flyvemaskiner, biler, eller tog, eller cykler osv. Vi har jo opfundet mange befordringsmidler. Og nu begynder man at fortælle om flyvende tallerkener, som man så kan rejse gennem verdensrummet med. Men der er tanken jo løbet løbsk. Det er jo en helt forkert forestilling. Men det vil jo blive opdaget. Derimod er det ikke nogen mulighed at rejse i verdensartet. Det er meningen. Mennesket i Guds billede kan ikke være mennesket i Guds billede, hvis ikke det behersker mikrokosmos og makrokosmos. Ligesom det her behersker mellemkosmos i øjeblikket. Hvis vi ikke kan lære at beherske disse kosmos, kan vi jo slet ikke blive bevidst i hele universets struktur. Vi kan jo slet ikke komme til at se, at det er en levende, arbejdende organisme, og vi kan jo slet ikke komme til at opdage grundtonen i den organisme, at det er kærlighed. Og derfor er det jo, at jeg her i min kursus vil lære dem at kunne vandre uden for det fysiske område. Og de kan følge med. Det var eksperimentet er så simpelt, at man kun skal tænke sig, at denne vores organisme her, at den fylder hele verden sat op af det, vi plejer at kalde vores stjerneverden i rummet. Vi skal tænke os, at denne organisme her, i en sådan størrelse, der vil det ikke være vanskeligt at forstå, at så oplever vi ikke det, vi oplever nu. Og for hvis vi skal tænke os, vores organisme i en sådan størrelse, og hvor det er oplevet, hvor jeg, hvor stadig er udenfor, og så ville vi ikke se den organisme, som der ser ud her for os. Så ville vi se den som et ocean af særlige lysende partikler, som er grupperet på i mange mærkelige figurer. Jeg viste sidste gang, at vi, der var det mennesket, jeg viste i denne størrelse, den ville jeg vise sig på denne himmel, som et mælkevejssystem i en menneskelignende form. Men det er jo klart, at vi vil se meget, meget mere. For det er jo ikke blot, der er jo ikke blot mennesker til. Der er jo også dyr. Der er materielle manifestationer, huse, træer, planter, alt det. Det ville jo være i den samme struktur. Det ville kun være partikler. Vi vil så at sige være i atomverdenen. Og vi ville kunne rejse der i atomverdenen. Vi vil se det ene system efter det andet. På de særlige figurer, som de udgør, der vil vi genkende en hel del. Vi vil godt kunne genkende en hund. Vi ser et stjernebillede, det ligner en hund. Vi ser et stjernebillede, det er et menneske. Vi ser andre stjernebilleder, det har form som et hus. Vi kender det alt sammen her fra vores mellemkosmos. Vi ser disse, men nu ser vi det ikke, som vi så det herfra. Nu ser vi disse strukturer i deres kombinerede atomsystemer. Og vi ser, at imellem disse partikler, at der er der et vældig tomt rum. Det er meget, meget større end partiklen. Vi får lejlighed til at se, at hele verdenshjertet er et stjernesystem. Men helt en masse materielle partikler, som er kraftcentre. Vi vil se, at de er så fuldstændig analoge med solen her. De er analoge med solen, det vi ser ude i verdensrummet. Og hvad er solene?
Solene er det samme som atomer. Det er kraftcenter, igennem hvilket den strålformige materie bliver omdannet til fysisk materie. Og derved bliver det til en kilde, igennem hvilket den åndelige verdens energi og uge strømmer igen. På denne vandring igennem solene bliver de så materialiseret til materielle former. Det lysede, tåge og varme og så videre, hvad vi nu kender det som ild og sådan. Og så senere bliver det til afkølet ned, bliver til denne materie, som vi nu lever i, den animalske materie. Det er solens opgave i verdensrummet. Men det er også atomernes opgave. Så det er det samme. Vi vandrer nu i et stjerne, en stjerneverden, et univers, hvor vi ser en masse solsystemer og mælkeveje. Men der er bare den forskel. Hvis vi ser i det store verden, så der kender vi ikke disse figurer. Der er en hel masse figurer. De svarer faktisk til det andet. Vi ser, at de er bare nogle andre former. Men de er ligesom grupperet i særlige lemmer og arme og ben osv., der strækker ud i rummet. Sådan er det også der. Altså, vi ser, at de er fuldstændig analog. Tager vi et enkelt atom, så siger vi, at det har sine planeter. Og så får materien blivet omdannet til den mere kolde, afkølingsprocessen. Og vi ser, at disse elektroner, eller disse planeter i atomverdenen, der er en hel masse af dem, der er organisk liv på. Der er virkelig organisk liv tænkende væsener. Det lyder jo fantastisk. Men det er ikke desto mindre tilfælde. Og hvorfor skulle det være fantastisk? Stort og småt, det har jo ikke at sige. Det er jo noget, der skabes. Det er ikke det, der bestemmer livet. Stort og småt, det er jo kun et kontrastprincip, vi også har medfødt for at kunne opleve i det hele taget. Men på disse organiske verdener, som blå jordbløden også er en organisk verden, så er det organiske atomer. De danner hele vores muskulatur, vores hjerte, vores lunger, vores blod og alt det der. De består jo af disse beboede verdener. Her, man lever i en spiral her også. Kloderne kommer fra, og rigerne der, de går jo fra mineral til blandet dyr, mennesker osv. Det går i det samme cirkulation. De små væsener der med kloder, der er så fuldkommende. Ja, der er beboet, der er mennesker, kan man sige, på disse små elektroner. Der er kosmisk bevidsthed, de ved meget, meget mere end mange jordmennesker her på dette plan. Det er det, man kan begynde at opdage. Det lyder fantastisk, men det er så meget, det lyder fantastisk til at begynde med. Men det er ikke sådan grebet liv i luften. Og det er ikke noget, jeg siger for, at de skal tro på det, men for, at de stiller tanken ind på det. Hvis de på forhånd siger, nej, det passer ikke, det er der hun. Og så giver de op, så ser de jo ingenting. Men hvis de siger, tænker, jamen der er måske noget om det. Så ved de. Der er jo levende væsener i tilværelsen. Og for hvilket, vores verden, vores klode, vores solsystem er atomet. De har lige så godt grund til at tænke, nej, dernede, der kan der ikke være tænkende væsener. Det er bare noget materie og kraft osv. Sådan må de jo tænke. De væsen, der er så meget større end os. Der er jo ingen grænse for størrelse. Hvis man tror, at det levende væsen, livets form, er begrænset fra et sted til et andet, så ikke mere. Så tager man fejl. Uendeligheden eksisterer bagved det hele. Der er ikke nogen mindste og ikke nogen største. Det er ganske... Det er rigtigt, vi kan skelne det fra en mindre til et større tilstand. Men vores begreb om størrelse er ikke det samme som vores makrovæsens begreb om størrelse. Og derfor sker det der ejendommeligt også, når vi kommer ned i denne mikroverden. Så sker det, alting står stille. Her i denne verden, her ser vi jo alting bevæge sig. Mennesker går, og dyr går, og mennesker taler, og maskiner og dårer, og flyvemaskiner, alting bevæger sig. Skyerne driver hen over verden. Storm og blæster, kulde og sne og så videre, alting er i en vældig bevægelse. Men når vi kommer ned og ser det fra mikroverden, og så er vi kommet ned i en tilstand, hvor det, som der er sekunder her for os, det er måske 10.000 år for os dernede. Derfor kan vi ikke se bevægelser. Afstandene er så gigantiske
for os dernede. Så selv når jeg bevæger en arm, i det øjeblik, der er det måske gået 10.000 år, men man tænker sig, disse jordliv så, de er jo så lidt, de oplever. Så der skal mange jordliv til for at se, at kunne se, at der i det hele taget er en bevægelse. Vi har akkurat det samme i verdensrum. Der ser vi jo stjernetoget, der firehumler rundt. Det vil sige, det gør de ikke for os. De står ganske stille, og her står hele menneskets historie. Er det så altså ikke til at se, at sådan vældig firehumlende, så et stort system, firehumler rundt. Men vi kan se på dets bevægelse, at det er en vældig fange. Men hvorfor kan vi ikke se, at det går? Fordi vi har så kort et liv. Sekunderne for det væsen, eller for den bevægelse, i den verden, hvor det finder sted, de er måske 100.000 år eller 10.000 år for os. Så vi skal altså have alle de liv, vi skal have så mange liv, som vi kan opleve i 10.000 år, for at se i det hele taget, det bevæger sig en lille smule. Altså kommer det til at stå stille. Hvorfor står det stille? Fordi det er ikke den primære verden for vores oplevelse. Men det er, vi bliver udviklet til og kan rejse i det område. Men for at se bevægelserne, der kræves der udvikling. Når vi kan se bevægelserne her i denne verden, så er det jo fordi, vi er udviklet til at leve her i dette mellemkosmos. Men her bliver vi udviklet til så at kunne begynde at vandre ned i mikrokosmos. Og vandre op i makrokosmos. Men det kan vi ikke gøre med hænder eller med maskiner. Det kan vi kun gøre med vores ånd. Vores ånd kan rejse i verdensrummet, fordi verdensrummet er ånd. I fysisk materie, der må man rejse med fysisk krop, fordi den er fysisk. Se, det er på denne måde, at fremtidens mennesker udvikler sig til at leve åndeligt. Og de bliver jo så trænet i at leve åndeligt, at de ikke mere prøver at være den fysiske verden, så er det jo, at de ikke skal inkarnere mere. Det kommer jeg til senere. Men det er om at gøre, at de får fat på, at dette eksperiment med at tænke sig, det er ikke noget hen i vejret. Det passer fuldstændig med atomteori. Alle videnskabeligt indstillede mennesker, de ved jo i dag, at det hele er bygget op af atomer. Og de ved også godt, at de atomer, de har deres små planeter. Og de ved, at der er tomrum imellem. Det vil sige kun fysisk tomrum. For det, der er imellem, der er det fyldt med stråleform i materie. Og det begynder de også at opdage, fordi de opdager noget, der hedder kosmiske stråler, som de nu spekulerer over, hvad man det kan være. Og det er jo ikke andet, det er de åndelige verdens materie. De åndelige verdens bølge. Og det er fra denne materie, solen bliver opladet, og der materien bliver omdannet fra den stråleformige tilstand over til den fysiske tilstand, hvor den så går igennem sine tre stadier, det luftformige, det flydende og det faste. Nu, men det er jo ikke blot det, at vi kan se disse forskellige figurer i stjerne, i mælkevejsform, som vi ser her i fast form. Men vi kan jo jagte en hel masse af det, som vi kalder sygdom. En hel masse af det, der er besværligheder, vi har i vores krop. Træthed, smerter og lidelser. Den er den slags sygdom, kræftsvulst osv. Alt det. Hvis vi, når vi bliver dygtigt trænet, og vi bliver, det bliver noget dejligt, der er sådan noget for os, så vil vi opdage det ene store nye terræn. Efter det andet, det vil fremtidens mennesker, de vil jo i den grad, uden at have mikroskoper, og uden at have flyvende tallerkener, og uden at have noget som helst andet end deres tanke, vil de vandre blive hjemmevandt til at vandre i mikroverden. Det er det, videnskaberne vil begynde at udvikle sig til og trænes op til. Men de kan ikke komme længere, for de har ikke de vinger, der skal til. Det er ikke nok, at man kan tænke, men de skal stadig holde sig til den fysiske verden. De tør ikke at slippe den fysiske verden. Og så kan de ikke frem længere. Og de kan ikke slippe den fysiske verden, for den skal bære dem i den åndelige verden. Det er noget helt andet. Det er nemlig den humane udvikling. Der skal man blive på bølgelængde med klarlighed. For det hele den top verdensats tomrum, der er det primære kærlighed. Det er kun inde på det fysiske område, at man har alle de grader, der afviger fra kærligheden, det vil sige alle de forskellige udviklingsstadier.
De er også kærlige, fordi der er en kærlig plan med det. Der er en kærlig hensigt, og de vil løse alle i sin slutfase til glæde og velsignelse for levende væsen. Jeg viste dem, hvordan disse sygdomme kan opstå inde i organismen, hvordan de ser ud nede i atomverden. Og dernede, der siger man, fra vores syn her, der siger man ikke ild. Men når man vandrer dernede, så vil man se, at det man her kalder reaktioner, lad os sige, for eksempel en fordøjelse. De ved, en fordøjelse foregår en kemisk proces. Det er en vældig drabsproces i maven. Maven er organismens laveste område. Det er det stræbende område. Det ufuldkomne væsens, det skal stadigvæk leve i det dræbende princip. Det er jo dejligt, at mennesker er nået så langt frem, at de ikke bør at dræbe dyrene, og de ikke bør at dræbe mennesker. Men en gang var det nødvendigt, da man var dyr, og der må man dræbe ud også. Men det man så spiser af kød, animalsk stof, det er en hel masse tænkende væsener. Det er nemlig levende liv. Det er nemlig beboede verdener. Alt hvad det er animalsk er tænkende væsener. De kan føle smerte. De kan føle angst, skræk, lidelse. Det må man vende sig til, at det foregår også, fordi det er ganske småt. Det er ingen hindring. Det samme liv. Det er jo derfor, vi lærer det her. Det her det er jo kun et billede af hele det øvrige liv. Derfor skal vi trænes op til det her liv. Og det fuldkommenhed her, derudfra har vi et vældig grundlag til at tænke rigtigt, når vi så skal rejse på vores tanke ind i de andre områder. Disse sygdomme, det vi mærker her, så smerte og sygdomme osv., det bliver altså dernede. Der foregår det noget imellem disse sole og mælkevej. De er bygget op til, at skal være i bestemte afstande, være i bestemte figurer og baner. Når jeg er bestemt til at have to arme og to hænder osv., så er det ikke rigtigt, hvis jeg har fire. Og så er det heller ikke rigtigt, hvis der kommer, der vokser noget helt andet ud på mig, også en svulster, vorter osv. Så er det jo helt nye systemer, der klamrer sig til noget, der ikke skal være. Det vil altså sige, at solsystemet kan, eller fremmede områder i verden, eller i sin atomverden, kan knytte sig til sådan en solsystem, til organismen. Og det kan man altså se dernede, og vi kan også se det, der frembringer øget læks. Det, som der er sår på overfladen, det er i mikroverdenen verdensfra. Der foregår alt i eksplosion, i brand. Atomerne kommer i brand. Det er akkurat lige så to mælkevejssystemer her i verdensrummet kommer for nær til hinanden, og der opstår en vældig katastrofe. Videnskaben har jo allerede begyndt at kunne lytte, og har eventuelt lyttet sig til nogen larm, de har hørt ud fra verdensrummet. De vil komme til at opdage meget mere. Der foregår vældige ødelæggelsestilstande i verdensrummet. Vi vil også have kloner, der kommer for nær til hinanden, ødelægger hinanden, fordi deres livsbetingelse er, at det skal være i det bestemte forhold til hinanden. Det er noget lignende det samme her. Vi skal jo også være i et bestemt tankeforhold til hinanden, ellers så bliver det ikke lykkeligt at leve. Hvis vi er rasende uvenner, det er da ikke rart. Vi skal efter en nogenlunde blanche. Hvis vi er alt for glødende forelsket, så er det egentlig heller ikke så rart. Det ender altid med en eller anden beskrivelse. Men når vi har en bedre, normal, logisk ligevægt, det er jo dejligt. Når den lykke, der lærer sådan, at den kan blive ved med at vare, det er dejligt. Og sådan er det også meningen. Det er altså det, når man mærker det som oplevelse. Men det, der ligger til grund for det, det er jo det, at materien skal jo ligge i de forhold, ved hvilken af livsfornemmelse kan blive lykkelig. Derfor atomer og materien, hvis ikke ligger i de bundne former, kan der ikke opstå den livsfornemmelse i væsenet, som er beregnet, som er den normale. Og så ser jeg også dernede i disse mælkevejssystemer, som danner vores lungesystemer, vores hjertesystemer, vores muskulatur og skelet osv. Og når vi nu færdes der i denne mikroverden, denne mikroverdens alt, så kan vi se, at der er store katastrofer hister her.
Og vi kan også komme til et område, navnet der vi ser på menneskene, og også på visse dyreområder, så kan vi se, at det er dumme råde i det univers, der er voldsomme brænde. Der er voldsomme mælkevejseksplosioner. Og det er i væsenernes fordøjelsesorganer. De skal jo altså dræbe det liv, som der bliver, kommer ind med føde. Og der skulle vi nærmest komme nu med det samme. Vi er i mikroverden, skulle vi lære at se, hvad det betyder at spise animalsk føde og vegetarisk føde. Det kan vi nemlig i vældig grad i jagtage hernede. For det er jo hernede, at vi ser analysen i sin allereneste, inderste form. Her ser vi den blottet. Den er, hvor kraften bliver omdannet for åndelig form til materiel form. Og når nu der er tale om fordøjelse, der er tale om, at vi skal spise mad, så er det jo rigtigt. På et vis stadium, der er væsenerne højst ufuldkommende. Vi ser jo, at hele livet her på kloden, det er noget, der under skabelse. Det har været mere primitivt, end det er i dag. Nu er det mere primitivt, og i dag er det meget mere, eller mere udviklet, og i fremtiden vil det være endnu mere udviklet. Vi ser, at der er mennesker, der er langt frem i udviklingen, andre er længere tilbage, og nogle er endnu mere tilbage. Og vi kommer ind til dyrene, og de er også længere tilbage i mentalitet. Og når noget ikke er færdigt, jo længere det er borte fra at være færdigt, at desto mindre kan det jo opfylde det fuldkomne. Desto mere må det leve i primitivitet. Og vi ser den første betingelse for liv, for det animalske liv her i verden, er det, at de må æde hinandens organisme. Det er livsbetingelse, de må dræbe for at leve. Deres struktur er så robust, deres bevidsthed, instinkt, alt er baseret på dette at dræbe. Dette at dræbe, det er ikke sådan just vrede. Det er ikke ondskab eller had, men det er selvopholdelsesdrift. Kræfter, der behersker dem på en sådan måde, og det er den eneste måde, de kan få livet på. Derfor er disse væseners fordøjelsesorganer fuldstændig endnu baseret på denne grove kost, og skulle æde andre væseners organismer. Så bliver væsenet mere udviklet og blevet til menneske, da det bliver meget, meget forfinet. Det hele denne nye verden, de kom ind i, den er tankefunktion. Dyrene har jo ikke sådan en særlig tankefunktion. De lever kun i instinktet, og de tænker ikke over, hvad mon det er, og hvad mon det er. De tænker bare om, om det er noget, der kan ædes. De lugter til det. Når det er helt, der ligger hele deres felt, så deres parvestrift. Men det er jo så daglig livsværd til tendens. Det bolder ind i en spekulation. Men mennesket derimod, det har jo selvfølgelig en vældig rutine i parvestilstanden. En vældig rutine i de forhold. Det er de jo blev rutineret i, da de var dyr. Men nu er der kommet en helt anden bevidsthed til, som de ikke havde før, og som gør, at de nu ikke er dyr helt. De er mennesker. Men udviklingen laver jo ikke noget i spring. Der er jo ingen, der blev lige fra dyr, og så pludselig er det et færdigt menneske. Nej, det kommer til et bestemt stadie, hvor den begyndende, altså hvor det kan begynde at få menneskelig bevidsthed i sin struktur. Og den består jo i tænkning. Ligesom mens den anden bevidsthed var kraften, der var det kraftstuk, eller snedighed, eller gift. Det var altså noget med at være overlegen i at kunne dræbe de andre. Men den nye bevidsthed, der kommer til, den er jo beregnet på at skal føre mennesket frem til en tilstand, hvor det ikke skal dræbe. Det som der bygges op, det som man ved, det skal ikke ødelægges eller dræbes. Det er den begyndende bevidsthed, hvor mennesker skal få til at begynde at se Guds skabelse, se planen. Og derfor lever det jo i en vældig tænkning. Udenom det ægteskabelige, og udenom det, som der ellers er det nødvendige liv for aktens består. Og så har de jo en hel masse et område, hvor de tænker. Men denne tænkning, hvad er det? Jamen, den fylder jo tomrummet op imellem atomerne. Nede i deres organismer med højere energi. Altså bliver atomerne lavet mere fuldkommen op. En finere
livskraft. Og det er jo sket nu igennem mange århundreder, ja, over tusinder, generation efter generation, har udviklet sig fra meget. Og igen sin tænkende, det er jo også navnet nu i den senere tid, at mennesker tænker vældigt. Der er også før været perioder, hvor der har været mennesker, der var så langt frem i tænkende, men de er jo for længst gået til andre kloder. Men nu er tænkningens område igen i vældig. Nu er mennesker nået til stadig, hvor de er vældig udvikler af tænkningen. Men det betyder jo ikke blot det, at de opdager og kan bygge og lære en hel masse ting her på det materielle plan. Det betyder jo også, at de lærer deres tomrum op imellem mikroområderne, mikropartiklerne, atomerne. De har et vældig arbejde med at opforme denne finere energi om til materiel energi, til materielle elektroner, som det hele er bygget op af. Og efterhånden, så er de blevet så fuldkommen, så udviklede, disse mennesker på så mange områder, og det er så, at de på de områder er noget næsten fuldkommen. Så er der andre områder, der endnu stagnerer, hvor de ikke har fået tanken ført hen, og hvor de endnu skaber primitiv livskraft i mikroverden. Og det er jo der, hvor de er ganske god tro. Det er ikke ondskab, men i god tro, så spiser de kød. De slagter dyr, de skyder dyr, de fisker et ovenkød med lystfiskeri, lystjagt. Og så det er slet ikke nogen livsbetingelse. Jamen tænk du på det. Det er ikke en livsbetingelse at dræbe. Hvorfor skal man dræbe det, som der er under udviklet? Skønne unge lægemer, som kunne leve og nyde livet flere år. Blot fordi det er sjovt, blot fordi det skal gå, så går man ud og skyder. Ja, det kan man ikke bebrejde disse mennesker. Det er heller ikke for, at jeg vil have ophidset dem imod lystjæger eller fisker. Men det er jo fordi, at vi skal se, hvad det er, der sker. For der er jo mange lystjæger, og jeg mener også mange mennesker, når de vidste, hvad det er, der foregår, så vil de lade være. Så langt er de fremme. Men de ved ikke nu, at det er, at det betyder noget. Dyrene når, og det betyder ikke noget. Så de er inde i denne suggestion, en masse suggestion. Men det betyder noget, fordi denne indstilling med at dræbe og gå på jagt og med at fiske, det er jo mange menneskers levevej der. Og jeg er da heller ikke så naiv og tror, at jeg kan fejle mennesker til at lade være at fiske. Hvordan skulle de mennesker kunne leve? Jeg er heller ikke så naiv og tror, at jeg får folk til at lade være med at spise kød. Det får jeg da ikke til at lade være med på. Men det er heller ikke meningen. Det er min mening at skabe en videnskab. Så den ene efter den anden, som begynder at fornemme, det er ikke rart at skulle dræbe dyr. Der er jo en masse mennesker i dag, hvis de selv skulle slagte dyrene, så bliver de vegetar med det samme. Så derfor, disse mennesker er modtagelige for at gerne vide, hvad det er rigtigt. Og derfor er det livets mening, derfor er jeg kommet, og flere andre, der arbejder i disse retninger, for at denne åndelige videnskab kan komme ind i verden, mens den kan lære at vandre i deres eget indre. Det er meningen. Derigen kan de lære at vandre ud i verdensalt. Og det er det, de oplever begyndelsen til her. Se, menneskene er så igennem mange generationer, der har de spist kød. Og de erner jo ikke, at det er noget skadet. Det smager dejligt, og de føler sig glimrende mæt, og det er behageligt. Men der er jo det ved det, at hvis ikke de havde opfundet ilden, eller opdaget ilden, og opdaget, at man kunne stege eller koge kød, så ville de blive vegetar for længe siden. Men den menneskelige intelligens kan jo finde på så meget, og det er ikke altid logisk, de tanker forestillinger, de stiller op. Det skal de jo være, ellers kommer man ikke ud i mikroverdenen eller i verdensalt. Og derfor, så har de benyttet ilden til at stege kødet. De opdager, at det var meget nemmere for mærke, det var meget mere velsmærke, det var meget nemmere for døg, når det var kogt eller stegt. Hvorfor var det dog det? Løven eller tigeren ville vist nok mad have sig frabedt, og skal have det kogt eller stegt. Det vil jeg nu gerne have det, som det er med det samme. Det varme blod og så videre. Men menneskene, de opdagede, hvorfor? For de var degenererede. De var allerede degenererede med fordøjelsen.
med at fordøje kød. Det er fordi det er genereret. Derfor må de have krykker at gå på det felt, og krykken den blev der koget og stege, og det har de så gjort gennem mange generationer, og selv deres læger i dag anbefaler at koge og stege. Det vil jo sige, at var mavesyren ikke så stærk, da det blev til mennesker, den var degenereret, så blev det endnu værre, da det begyndte at koge, så fik den jo ikke så meget at lære. Så der, den degenererede mere og mere. Så kom vi jo frem til en tilstand, hvor en masse mennesker alligevel begyndte at tænke på en renere føde. Vegetarismen kom frem, og mange mennesker de begynder at se det sundere, de bliver også kvinde, skal dræbe dyr, det er bedre at kunne leve en planteføde. Mange gør det for deres egen sundheds skyld, men jeg er vegetar, fordi jeg nænder ikke at dræbe dyrene. Og det er jo det, dertil vil alle mennesker kramme, så kan man ikke spise kød længere. Når man kommer dertil, er man ikke nænder, og man ved, at det ikke er livsbetingelse. Og der er føde nok uden for det. Så er det sket det, og så bliver man vegetar. Men så er den menneskelige tænkeevne her så let ved at løbe løbsk, så længe man ikke endnu har fået tilstrækkelige erfaringer i denne vandringsmetode. Og så skal man springe lige fra kødet, og så skal man spise alting råt. Men nu skal man ikke koge maden, for så dræber man vitaminerne. Så derfor må man ikke koge maden. Så skal man spise det råt. Det er jo ikke så godt, når man nu har en så elendig mavesyre. Det er ikke godt at spise roer og kartofler og blade og selleri og stilke. Det er ikke godt at spise det råt. Det vil sikkert rumle lidt i maven. I hvert fald kan jeg slet ikke tage den slags ting. Nej, jeg vil gerne have det kogt i sådan der til kroges. For jeg ved jo også, at jeg dræber ikke noget liv særligt ved det. Man er jo kommet frem til at forstå, at man dræber vitaminer. Man er kommet til at forstå, at der er noget af det vitaminer. Hvad er det, man er kommet til der? Ja, det er jo den begyndende morgenrøde til forståelsen af, hvad det egentlig er, der er næring i det, man spiser. Man skal da ikke tro, at kødet fra et andet menneske, at det går over ens og bliver til kød ens. Nej, så let går det ikke. At det, man spiser, det skal fordøjes. Hvad vil det sige? Det vil sige, at alt det liv, der er i maden, det mikroliv, der er i maden, derfor har det udviklet til at være næring for et andet væsen. Det dræbes. Og det er det, der går ud som affører. Det liv, der ikke kan dræbes ved fordøjelse, det bliver til næring. Det er så nær det åndelige liv, at dets organisme er kun en elektrisk bølge omkring det så. Det kan inkarnere i vort kød og blod. Det tages ud af maden, og det er i alt mad. Det er i kødet, og det er i planterne, og i frugterne. Men nu er det jo altså den groveste føde, det er jo kødet. Den hører til den laveste udviklingsgrad, den laveste spise, eller æde, eller føde. Så kommer den næste, det er den vegetariske føde. Den vegetariske føde, det vil altså sige, at menneskene er kommet frem på et stadium, hvor, og plantelivet har også udviklet frem til et stadium, hvor det er mere egnet til føde end tidligere. Og det er vokset vældig frem til et nyt stand, hvor det vil blive endnu meget mere egnet til at være føde. En gang, så skal føde kun være de modne frugter, som bananer, kødet omkring kernerne, vindruer osv. Det vil blive det, mennesker kommer til at leve af i det sidste stadie, plus åndedrættet. Åndedrættet udvikler sig, og man kommer til at tage en meget større næring fra luften, en tilfælde der i dag. I dag får vi også meget næring fra luften. Men til sidst vil man spise frugtkødet, og så åndedrættet. Det vil befordre menneskenes sidste stadier, fordi der er helt fri for fordøjelse. For det modne frugtkød, det går det liv, mikroliv, der er der. Der er ikke noget, der skal dræbes. Det er en livsbetingelse for dette mikroliv, at det kommer over i en organisme. Der kan det inkarnere videre i den organisme. Men hvis det ikke kommer over i organismen og rødder det, så dør det en unaturlig død. Se, men
det kan mennesken jo ikke leve på. De kan ikke nøjes med at spise frugtkød med kernen. Dertil er deres organisme, deres fordøjelsesorganer, alt for omstændelige, det er alt for, det fylder alt for lidt. Den er jo skabt til, at skal have en masse fyld. Fordi netop fra kødområdet og så videre, hvor der er en masse liv, der skal dræbes. Og nu er den så, nu så kommet ind på det vegetariske område, så er det jo mennesker, der vil springe frem til, at de skal ikke koges. Fordi de siger, at så er man vitaminerne. Og det var det, jeg var inde på før, vitaminerne. Ja, det er rigtigt. Det er den åndelige kraft, som bliver til næring. Men den er jo ikke sådan rigtig fysisk. Fysisk kan det vist nærmest kun jagte som særlige reaktioner. Det er en åndelig kraft. Det er den åndelige kraft, der kan inkarnere. Og denne kraft kan inddeles i mange arter. Man ved jo, at der er vitaminer for det ene, og vitaminer, der særligt virker på det. Den funktion, og vitaminer, der virker på den funktion. Det er et stort fremskridt. Og menneskene kræmmer til det. Det kan også lave dem kunstige ved at føje de stoffer sammen, hvor de særlige reaktioner er til stede. Så laver de kunstige vitaminer frem på en kunstig måde. Men så er det jo, man siger, at ja, men ved at koge maden, så dræber man da noget. Men der er jeg så siger, nej, man dræber ikke noget af det, som skal inkarnere i os. Det kan ikke dræbes. Det som fordøjelsen, det som der kan dræbes ved kogning, det vil også dræbes ved fordøjelsen. Det er kun det i føden, der ikke kan dræbes ved fordøjelsen, og det ikke kan dræbes ved kogning, det er vitaminer. Det er nemlig den åndelige, det er de små åndelige væsener, som ikke behøver at dø, de går ud af nye organismer med deres lille fysiske læme, som kun er en elektrisk bølge. Og derved kan de forbinde sig med, de består altså af ånd og læme, og derfor kan de stimulere det fysiske. Den elektriske bølge, det er deres manifestationskraft, og derved kan de være med til at bøge de særlige dele af organismen op til det, som de skal netop skal, til den sundhed, de netop skal repræsentere. Men så vil jeg jo dertil sige, at selvfølgelig er der allerede føde, der ikke skal koges. Det er koge modne æbler, pærer, modne vindruer, koge appelsiner osv. osv. Det vil man jo forstå, at det taber jo virkelig kraft. Der ødelægger man. Der ødelægger man tingene. Det har ikke den kraft. Det er rigtigt, at man må koge det, når man vil henkoge det, man vil have, at det skal holde sig, og man kan bruge det senere osv. Men det er den rigtige råkost. Men det kan menneskelaget altså ikke leve helt. Derfor skal de have blade, rødder og stilke, og korn og kerne osv., fordi det er fyld. Og det har også særlig grad noget af de stoffer, som diamanten skal have. Så, men der er også en masse, der er jo en masse af det, der skal dræbes. For det er for langt fremme, det kan ikke gå over. Deres organismer er for langt fremme, de er ikke blot elektriske bølger, men der er også meget mere materielt stof, de er meget mere materialiseret, og derfor skal de dræbes. De kan ikke gå over. Derfor er det nyttigt at koge disse grove rødder, selleri og kartofler, hvad det hedder. Selvfølgelig er der nogen, der har så stærk mavesyre og så robuste, at de synes, det er dejligt. Så er det jo slet ikke noget i vejen, fordi så kan de jo bare gøre det. Men det er ikke noget, jeg kan anbefale for. Jeg siger altid det, at der må man være føle, hvad er det bedste tåle? Deres mave skal nok sige dem, hvad er det bedste. Derfor vil jeg gerne, nu skal jeg også vise dem det senere, hvordan det med føden der. Det er ikke det med at ikke koge eller stege. Selvfølgelig må det ikke steges, så er det blevet til aske, det man spiser. Det skal jo ikke gerne være svedende og sort osv. Det er ikke godt. Men jeg vil bare sige, at det som der dræbes ved kogningen, det vil også dræbes ved fordøjelse. Så hvis man ikke kan koge det, så vil mavesyren dræbe. Så er det dog bedre at fritage mavesyren for det, eftersom den har været vant til det igennem årtusinder. Ikke altså? Den har været vant til, at man hjalp den med at koge.
Det er noget af det, man kan komme til at se også i mikroverdenen. Og så kan man i mikroverdenen også komme til at se hele universets gåde. Men det skal vi se på billederne. Jeg kom hertil, hvor vi var nede i dette mikrounivers, og det er netop en mad. Det er nede på døgnets område, men det er jo endnu. Fordi væsenet står på et bestemt stadium, så har det en normal tilstand, hvor det ikke er generende. Men det bliver generende, når der kommer uorden i systemerne. Det univers, der udgør den fordøjelses område, det skal ikke helst have blandet områder fra det univers, der hedder åndedrætsområdet og blodområdet. Det er rigtigt, at blodet skal passere igennem osv. og afsætte noget nærende stoffer, men det atomerne, de skal være på deres pladser, og det er det, vi siger, de ikke er her. Jeg forklarer det, hvordan der her er det følelses, at det er følelsesmateriale, altså følelsesunivers. Hvis vi er nede i mikroverden, så vil vi se her, at der er en katastrofe, en verdenskatastrofe imellem solen, og det laver en kæmpe brand, hvor den trænger frem til atomerne, de eksploderer. Og set på overfladen vil det være et vældig sår, betændelse, boldskab osv., der er materiale. Det vil det være, når man ser det fra mellemkosmos. Men i mikrokosmos ser man kun brand. Ligesom man nu i verdensrummet, der kan man kun se katastrofer i form af brand. I form af ild. Meget, man får ind, navnet noget, der er meget stærkt. Hvis man ser det fra mikroverden, så kan man se, at det også er brand. Men her siger vi, det er reaktioner. Når man ser noget syre opløse noget andet, så er det også en brand. Det foregår, når man ser det i mikroverden. For der ser man det, som om man ser i et verdensrum. Men heroppe fra mellemkost, der har man jo inden for sansområdet de særlige fornemmelser af de processer. Men nu er det jo, vi er ude for, og vil godt vide, hvad ligger der til grund for, at noget smager sådan? Hvad ligger der til grund for, at man har store sår? Hvad ligger der til grund for, at man er for syg i organismen? Jamen så kan man jo ikke gøre det bedre, end at gå ned i organismen. Og så sidder det dernede i sin inderste struktur, eller dybde, der hvor det akkurat svarer til det, som der er ude i verdensrummet, der danner vort i med. Sådan skal det jo altså ikke være. Det er altså det, der er sygdom, det er mavesår, det kan være betændelse i maven, det kan være tarmkatar, det kan være en hel masse forskellige ting. Og her ser du, hvorfor det er blevet sådan. Her har vi jo atomet igennem hvilket den åndelige kraft skal overføres til at blive det fysisk materie, og nærer det på denne måde, og der er det altså en tankefunktion, der er hissighed, der er alt for meget vrede, alt for meget tynd energi, og det får planeterne hernede, altså elektronerne med deres baner, og de eksploderer ved at komme for nær til hinanden, knuses de, men der kan også ske det. Der kan også ske det modsatte, at de slynges ud fra hinanden. Så slynges de ud i andre områder, der kan det der røde om, det er et stintområde, det er jo i muskulaturen. Der kan de også slynges ud, de kan slynges ud i naboområderne, og så bliver den samme brand der, som de så det var på det forrige billede. Og de ser jo her den åndelige verden, det er det der ellers er tomrummet set her fra den fysiske verden, så er det jo tomrummet imellem solen og imellem planeterne, imellem atomet og elektronen. Det er jo tomrummet set fra fysisk, men fra den åndelige verden, og der er det kraft. Det er jo ånden, menneskets ånd, væsenets ånd, dets tankekraft. Det er jo den kraft, der skal omsættes til fysisk materie. Og det gør også igennem de særlige atomer og elektroner. Og det er det samme, vi ser med jordkloden og solen, dets forhold i universet. Så opstår der denne sygdom, men det er her, der kun vist to. Men det foregår aldrig med to, det er et helt system. Der skal måske millioner til at lære en lille filipens. Ja, det er jo en mangfoldighed dernede. Og så kommer det til at se sådan ud, det her lille maveområde. Det skulle kun have den der orange farve her, men det ser en masse gult. Det må ikke være det. Det er betændelse, det er sår, det er dårlig fordøjelse, det kan være forstoppelse. Der kan opstå en hel masse svækkelse. Det er jo naturligvis noget, jeg kan ikke nå at komme analysere det ud i detaljer, men de vil jo også alle sammen efterhånden få evner til for deres kosmiske bevidsthed udviklet, og der skal også være noget til dem at finde ud af,
Og så vil de begynde i det, så vil lære fremtidens lære med de detaljer, og kunne finde ud af alle disse ting. Men her er altså grunden lagt. Altså det er skærm og tankeflekserne, altså det er tankerne, der er livskraften igennem atomerne, bliver det til fysisk materie. Og så er det klart, at det skal være tanker, der kan danne den rigtige livskraft, ikke tanker, der får atomerne til at fare ud fra hinanden, eller til at fare sammen og eksplodere. Det er jo sådan klart. Og så, sådan skulle det ikke være. Sådan skulle det være. Sådan skal mavesystemets atomverden se ud. Her er ingen eksplosioner. Det er en dejlig nathimmel. Hvis vi ser det fra, altså på samme måde, som vi ser i verdensrummet. Her har den farve, det er fordi, vi ved, det er den grundenergi, der opfylder toprummet, og som oplader tyngde atomet, og der er det omsat til den fysiske materie, af hvilke hele mave- og fordøjelsesorganerne er bygget op. Men det er altså den strålende sundhed. Der er der ikke noget i vejen. Der er ikke kommet noget fremmed liv deri. Og så ser det sådan ud. De ser atomerne er på, eller elektronerne er på deres plads. Der er intellektualitet, det betyder, der er logik i tankegangen. Alting er logisk, der er ikke noget ulogisk i hver måde. Der er ikke noget, der pludselig der virker, at logikken pludselig tabes, og hissigheden træder til. Den dyriske mentalitet, instinktet træder til, som jo ikke er logisk her, når det drejer sig om tankegangen. Og så er det denne sundhed, det er sundhed, så er den åndelige verden imellem atomet og elektronen, som det skal være. Og det er ikke blot her for mavesystemet, men det gælder også for muskulaturen, for følelsesområdet, der danner blodet og åndedræt, for intelligensområdet, der danner nervesystemet og hjernematerien, og for intuitionsmaterien, der danner de seksuelle områder, og for hukommelsesmaterien, der danner skeletområdet. Det er alt sammen atomer, der belives fra tankeverdenen. Der bliver vores tanker omdannet igennem atomet til fysisk materie, og bliver sat til skelet, igennem tyngde, bliver til seksuelle organer, altså i opbygningen, når det er, de bliver til fysisk materie, bliver til materie fra de seksuelle organer, med denne ordentlig store følsomhed, og det bliver igennem intelligensen, der bliver det hjernefunktion og nervesystem bygget op, og her bliver det andet, der er så blodområdet, der bliver bygget op, at den, når den tilsvarende tankemateriet bliver omdannet til fysisk materie igennem atomet, og her er det muskulaturen, der bliver bygget op. Men i dem alle sammen kan der opstå tilsvarende katastrofer, som de så på det forrige billede, fordi tankegangen herinde, altså opladningen, er højst uheldigt, fordi jeg ophavet guddommen, jeget, er ikke fuldkommen, og det kommer derved til, at det kommer i affekt, vrede, hadet osv., som altså er skadelig her, fordi mennesket er kommet op på et stadium, hvor det ikke er livsbetingelse, men der, hvor det er livsbetingelse. Kærligheden er livsbetingelse. Harmoni, derfor er det jo som også, det hedder, man skal elske med andre. Og så bliver det en sund organisme. Her er ikke noget, de ser, der er fine nummer. Det er det rigtige materie, det er de rigtige atomer, følelsesatomer. Og muskulaturen er der ikke noget. Det var ikke med maven, der ikke det hele har den farve, den grundenergi, det er i ren kultur. Og det jeg vil sige, det er, at messen, der er en tankegang, er i ren kultur. Det er ikke let for de udfærdige mennesker, det kan ikke være. Så kommer vi frem til den materie, som vi skal bruge som føde. Hernede, de ser denne figur, det er et animalsk væsen. Det er omgivet med en organisme, i hvilket der er meget intellektuelt liv. Jeg sagde før, at animalske væsener, enten det er mennesker, eller det er væsener, det er nede i atomverdenen, så er det tænkende væsener. Det er væsener, der kan fornemme, det er væsener, der kan lide smerte, det er væsener, der kan få angst, frygt osv. Det er altså animalske væsener her, og det er dets jeg. Det er den psykiske verden, og det er det fysiske område. Det er altså dit område, der bliver efterstræbt til føde for andre væsener, for dyrene. Og det er udmærket for dyrene. De der figurer her, det skal symbolisere
dets kraftudfoldelse. Det kan være et menneske, og vi har også mennesker, der æder mennesker. Men det kan også være dyrene, det kan være får og køer og svin osv. Og det passer udmærket. Det her, det er dyreriget. Og her er det en betingelse, at man skal have den føde. Nogle væsen er plantevæsener, men det er kun fordi, de har deres dyre, animalsk føde tilværelse på i en anden epoke af deres udvikling. Udviklingen er jo ikke slavisk, så alle væsener har det i den samme rækkefølge. Nogle væsener har deres dyriske, deres rovdyr tilstand på et stadium, og får deres plantetilstand, eller den her med vegetarisk føde, på et senere stadium. Andre begynder med at have det vegetariske, og får kødet på et senere stadium. Det kan man næsten sige med mennesket. Ja, altså, de skulle jo være planteædende væsener, og var det oprindeligt, men så er de gået til de, på grund af de forskellige forhold i verden, er de jo kommet over i at spise animalsk føde. Men altså, det var det, vi kom op fra. Det er altså føde for dyrene. Men så kom vi op der, hvor de jordiske mennesker er. De er jo på et stadium imellem dyr. De har altså dyrisk natur i sig. De kan se, den farve, det er den samme farve. Det er tyngd energi. Og de har altså, de er på stadierne her. Og her er det begyndende menneskestadium. Og det er det fuldkomne menneskestadium. Så ser de, at det er planteføde, det her. Det er grov planteføde. Og det passer egentlig for mennesket her. Det kan de simpelthen der. Men vi kender, at disse mennesker her, de spiser det her. Så skal de hele tiden have, det er alt for stærkt. Det er alt for voldsomt en kamp. Derfor er de på koge maden. De opdager, det er meget nemmere, når de kogte maden. Eller stikte det. Eller pegede, eller bankede, eller gået den mør på en eller anden måde. Så hjalp de nemlig mavesyren. Den mangler denne kraft, som rovdyret har her. Det kan den fordøje, når der er de svingninger. Men det jordiske menneske, som også lever af det der, det kan ikke klare de svingninger. Og derfor er det soleklart, at det bruger kraft. Det tager på kraft. Det må frembringe kraft, som det ikke er skabt til. Og derfor er det årsagen til en masse sygdomme, der opstår. Det er årsagen til mange alt for tidlige alder, alt for tidlig død. Det er altså den føde, det er nemlig rødder, blade, stilke, kerner osv. Det passer udmærket for mennesket, og i særlig grad, fordi de koger de grove stoffer. Det er den rigtige, det er jo det føden for det rene frugtkød. Men de svingninger er lidt mindre. Og der mennesker kan ikke nøjes med de der svingninger. De har deres fordøjelse så gerne har for meget kraft til det, og de har der skal mere for meget, de skal have så meget fyld i nu for at kunne fungere. Og derfor kan mennesker altså kun begynde. De kan begynde at arbejde med det, og begynde at træne sig op til det, og udvikle sig til det. Her har vi det stadie for menneskeriget, der kommer, når de alle sammen er færdige udviklet, og det er den vegetariske, det er frugtkødet omkring kernen. De ser, her er der meget animalsk liv. Her ser de, her er det mindre, det er plantelivet. Der er meget, det er det elektriske område, som bliver til næring. Det er det der væsens. Derfor skal de væsener, der udgør disse her dæmoner, de skal dræbes. Det er også drab at dræbe planter. Men der er det jo det ved, at planten har ikke vågen deres bevidsthed. Den kan kun ane. Den kan ikke i den grad føle smerte. Derfor er det jo et mindre drab, og derfor er det mere fuldkommet. Man er et skridt længere, et godt skridt længere fremme, når man spiser vegetarføde, end når man spiser animalsk føde. Og der er det kun det, der skal dræbes. Men heroppe i det modne frugtkød, der er det slet ikke noget. Der er det kun denne elektriske kraft, som skal gå over. Og derfor bliver det dejligt for fremtidens køkkener. Fordi der skal i dag ingen mad, der er. Det går op, hører jeg. Det er ikke mindre, men så skal jo stå og blande en hel masse ting sammen. Der kan man spise frugten. Det er, man får endnu meget, meget mere udviklede frugter, end man kender i dag. Og der vil man spise og leve ved det rene frugtkød, og så ved åndedrættet.
Men det hører jo fremtiden til, men dermed hører det nutiden til, at man bliver vegetar, og kommer ind. Det gør ikke noget, om man koger tingene. Hvis man kan mærke, at ens mave ikke så godt kan tage det, så skal man koge det. Men hvis man ikke gør det, kan man også risikere, at ens mavesyre så helt stagnerer. Der er jo mennesker, der går og har ingen mavesyre. Så man de har kunstige mavesyre, pepsin- og saltsyre og sådan. Det er jo ikke så godt. Det er bedst at bevare den nervesyge, vi har. Vi kan også se det på det næste billede. Der kan vi se noget af det. Her ser vi igen. Her er det også mere tydeligt. Her ser vi igen, det som jeg viste før. Det er den animalske føde. Vi ser her en hel del figur, hvor det grønne. Det betyder intellektualitet. Det blå, det betyder intuition. Det betyder højudviklede følelser. Og så er her altså tyngde og instinkt. De ser alt det. Det er for højt. Det kan slet ikke gå over i en organisme. Det består jo af mikrovæsener. Det består jo af levende væsener. I det animalske, hvor muskulatur, det er jo levende mikrovæsener. Atomerne og så videre er jo levende animalsk. Og derfor er det for højt. Det er ikke noget, der blot er en elektrisk bølge. Derfor skal de lige dræbes. Det værre bliver det de mikroliv, der kun har denne lille elektriske bølge. Kraftbølge. Og det er det, de ser herinde i min. Det er altså den animalske føde, det er menneskekød, det er dyrekød og fiskekød. Her ser de, når det er helt frit, det er det modne frugter. De har ikke noget af det fedt. De har kun det liv, som skal, som for hvilket det er livsbetingelse, at det kommer ind i en organisme, og der kan forplante sig videre. Det har det samme er her. Men her er det også blivet andet, der skal det dræbes. De kan se, hvor udviklingen arbejder sig frem. Skærpe frugter for, at det ikke er den gene, at det skal udvikles af animalske levende væsen. De skal dræbes, for at man kan få det stof. De ser, her er det, det er ren kultur. Og jo mere udviklet, her er det, desto bedre er det. Her ser de, der er den rene, der er vegetarføden, og som jo altså ikke, der er noget drab, men det er jo ikke som vi ser her, hvor det er højt udviklet liv. Nu skal de så se fordøjelsen, her det er mavesyre. Udviklingen går her, det er i denne retning her, for hver trin er det mere udviklet. Og det er altså mavesyren i den figur, den bliver mindre og mindre med udviklingen. Og det den er heller ikke så nødvendigt. Efterhånden, som der er mindre for dig, så behøver den jo ikke. Men selvfølgelig bliver man mere med at spise det grove føde. Ja, så får den jo et arbejde, der faktisk ikke kan være. Men det har man ikke rigtig opdaget, fordi man er kommet med. De ser de figurer her i siderne. De symboliserer kogning. De symboliserer kogning. Det hjælper fordøjelsen. Og man skal så sammen med en maler, der vil dræbe disse områder. Men udlægningen fører jo frem til vegetarismen, og så og til at man mavesyren så helt degenereret, og kogningen hører op, og her er det den rene frugt, her er hverken kogning eller stegne eller drab i mave. Hele dette maveområde, det vil det er under en vældig forandring, det bliver ikke til det store område, som det i dag er hos væsenerne. Vi ser her, ja, disse enheder, livsenheder, sådan er den rene mave. Det er i dem alle sammen, men det er bare hos nogle, er det om hos de højtudviklede, det kan være inde i højtudviklede væsener, og så er alt det der liv dræbes for at komme med til dem. Her er det mindre, der skal dræbes, og her er der så det er slet ikke noget som sigt, det er den animalske, og her er det helt det rene frugtkød, hvor der slet ikke er noget dræb. Og derfor bliver det mennesket i Guds billede. Det er ikke blot et kærligt væsen udadtil, men hele dets univers, struktur, dets indre, der er der ikke noget drab heller. Der er det også en skøn guddommelig verden, hvor det hele er i harmoni, strålende tilstand. Der er jo ingen, der forstår det. Det er altså fremtidens fordøjelsesområde, det er åndedrættet, og så er det de modne frugter, som er endnu meget mere udviklet end i dag, og sådan går behageligt, dejligt arbejde sig over. Det er en slags, man kan sige, færdig, fordøjet
eller hvad det ikke skal fordøjes, kan udviklingen være mere kærlig, før at man skal æde andre væseners organismer, og frem til, at man ikke engang behøver have fordøjelsesorgan i sig selv. Det er en strålende, det er strålende logik og kærlighed. Her ser de så, hvad der sker i en mand. Nu ser vi igen ned fra mikroverdenen, vi er igen nede i atomverdenen, og vi er nu inde i et nerveunivers. Og vi ser disse kloder, disse elektroner, som er befolket med animalsk liv, i analog med vores egen jord, på en måde. Det ser vi her, hvordan de eksploderer. Det er liv, der kan tænke, liv, der har intuition, liv, der kan frygte, og være rejsesværdig, føle skrækkelig smerte. Men det går nu ind i et mave, det er føden, der går ned her, og det går ned i et mavesæk, og dernede fordøjes. Der foregår de og de reaktioner, siger vi herfra, men set nede fra atomverdenen, så er det en verdensbrand. Vi kan finde en tilsvarende i verdensrummet, som vi skal se bagefter. Her er vælge de eksplosioner, vælge de verdenskatastrofer, og så fordi de skal dræbe det animalske liv for at komme ned til det røde del. Det røde, det er nemlig modne frugter, og det er planteføder, hvor der ikke er noget særligt drab. Der er ikke meget fordøjelse med det. Det kommer der også noget der. Men det er de her højt udviklede kloder, det er dem, der bliver ødelagt. Og det er jo på grund af, at fæsenet er ikke kommet længere frem i udviklingen. Så det er ikke noget, man kan bebrejde mennesket. Men altså, menneskene kommer jo til at lytte til det, kommer til at længes efter og blive nysgerrige efter at vide besked. Og det er jo derfor, at jeg kan tale til dem. Det er jo derfor, at de er kommet herhen. Fordi de vil gerne vide noget besked. Og der er det set nede fra mikroverden, så er det som de så ude i verdensrummet, en vældig verdensbrand. Vi kan finde det samme ude i verdensrummet. Det er jo givet, selvom man er kærlig mod sine medmennesker, selvom man er kærlig med dyrene og klapper dyrene, så vil det jo sige, at man er med til at leve, når man er kødæder, så er man med til at dræbe dyrene her på mellemkosmos. Men man er også med til at dræbe livet nede i mikroverdenen, ind i sit eget indre. Man er andre væseners kroppe må ødelægges, og er ind i sin egen fordøjelse, fortsætter drabet. Man skal have alt det besvær med at ødelægge alt det liv, og det kræver afføring, det kræver en hel masse processer, som udviklingen senere vil fritage mennesket for. Så skal vi se, hvad det så for. Og så bliver mennesket, så får det noget i den retten med sygdom. Det kan ikke på et stadium, hvor det mere og mere vokser fra denne proces, kan det ikke blive ved med at tåle det. Og derfor er det medvirkende til syg. Vi har masser af mavesygdomme. Masser af andre sygdomme stammer fra maven. Masser af hormonområder stammer også. Vitaminmangler, en hel masse ting, opstår fra denne proces i maven, som vi ikke alle sammen kan tåle. Alt det kommer an på, hvor vi står i udviklingen. Så bliver der disse områder. Her skulle det jo være den farve, men de ser det gule. Det er betændelser, det er sår, det er ødelæggelser i maveområdet på grund af fordøjelse. Så ser de maveområdet i det fuldkomne menneske. Der hvor det spiser det rene frugtkød. Der hvor der ikke finder noget som helst drab på sted, og hvor det faktisk ikke er noget særligt fordøjelseområde. Der er jo altså noget fordøjelse, så længe det skal ikke have fysisk næring. Så med det her. Men de ser, det er bare det blottede nervestof. Det er ikke omgivet. Det er ikke disse ting. Det er animalske elektroner. Det er ikke dem. De spiser ikke animals føde, og de kommer ikke ind i organismen og kommer i brand og skal ødelægges. Det er kun det rene frugtkød, som går ind i organismen her, og hvor der ikke sker noget som helst drab. Det hele er en harmonisk overføring af væsener fra den ene tilstand til den anden. En livsvigtig tilstand. Uden drab, mens de animalske elektroner i universet hernede går fri og frem og sejler i deres baner og i ro og fred. Her er harmoni. Her er fuldkommenhed inde i et sådan væsens organisme. Her er ingen muligheder for sygdomme.
og har ikke noget med at kavle med gengældelse for drab og sådan. Det bliver så i den grad beskyttet immun over for sygdomme. Det er jo det fremtidens menneske vil blive, og det er det eneste, der kan vokse frem til at fjerne hospitalerne og hele det område, der i dag må holdes på benen. Således sidder altså den der udviklede menneskes mikroverden ud, derover det spiser det rene frugtkød. Men det kan de ikke nøjes med, de må spise rødder og blade og stilke, men det er ikke noget drab. Bare de holder dem til det, så er det også en god harmonisk proces. Det er kun, når de fylder maven op med disse intellektuelle og følelsesudviklede stoffer, altså som er jo animalsk liv. Så er det drab. Så dræber de deres næste, og loven for næste kærlighed opfyldes ikke, så længe man spiser kød. Så er man heller ikke den beskyttelse, når man ikke beskytter. Der hvor man ikke beskytter andre væsener, er man ikke selv beskyttet. Og så bliver organismen sund. Her har det strålende sunde, det er alt det, som det skal være. Der er ikke nogen pletter, der er ikke noget af det, kom man herover, der er ikke noget af det, kom man derover, der er ikke noget. Alt er i den skønneste harmoni. Derfor vil det menneske fremtræde i en kolossalt strålende tilstand. Jeg har forlæst begyndt på et billede, der skulle vise det, men jeg har jo forløbet at optage sådan en masse andre ting, men jeg håber, I får se mig for det færdigt, så de kan se det fuldkomne menneske, og hvorpå udviklet noget, der kommer i ligevægt, og hvor vi så vil se alle disse mange forskellige fuldkomne organer, som der nu det er i besiddelse af. Men det er altså den strålende sundhed, og som de ser, har set, hvordan den kan bygges op i mikroverdenen, også ved, at man med sin tanke kommer til at jagtage, kommer til at analysere ud, hvad det er, der sker, når man dræber dyr, når man spiser animalsk føde, når man ikke koger føden, og når man spiser det rene frugt. Og se, hvordan det er i forhold til livets mening. Og så kommer vi også til det andet felt ved vores rejse i mikroverdenen. Vi får her en forklaring på universet, det vi har gået og set på igennem mange liv. Det har vi stirret ud på i verdensrummet, ser alle de mange stjerner. Og det har nok lavet sig ane om noget guddommeligt, det bedste tilfælde, men hvad det derudover det, det har mennesket ikke vist. Det er ikke så mange år siden i min ungdom, barn, der var videnskabet inde på, at der selvfølgelig var der ikke noget liv. De regnede med disse gigantiske kræfter. De sejlede igennem verdensrummet til ingen verdens nytte. Og det har jo ikke med logik at gøre. Når man tager en dråbe mosevand, det er jo sprængt fyldt med liv. Hvordan skulle så hele verdensalt være fyldt med ganske tomme, meningsløse kræfter, der ikke skulle blive brugt? Men det er jo også kun fordi, det var jo en fejlvandring i den åndelige verden. Det er fyldt med en hel masse liv. Men nu ved de jo ned fra vores egen verden, at den ser jo sådan ud. Partikler, atomer, altså kraftcentre, igennem hvilket den åndelige verdens materie overføres til fysisk materie og bliver til den fysiske materie. Og her ser vi jo i verdensrum, så ser vi jo alle sole er jo kommet frem fra det tomme rum, frem af mørket, og bliver mere og mere udviklet, der bliver til sole. Solen, der bliver spyrer jo vældig områder ud, der bliver til kloder, der afkøles, og afkølingen føres videre, og man ser, at det er en lungens proces, det er en skabelse, og vi ser, at det bliver beboelige for åndeligt liv, væsner, som her på vejen klode, som er dannet om til en jordelig klode, hvorpå der kan, når tiden er inde, der kan det manifesteres det mest skønne og fuldkommeste liv. Men nu er det jo klart, når det er nu nede i vores mikroverden, som vi ved, det er ikke et dumt fantasi for at studere og se vores organisme som et stort stjerne. Det er en realitet. Og der er tomrum dernede. Og her er der også partikler. Og her er der grupper af systemer. Og der er tomrum i midten. Hvorfor skulle det så ikke også være disse sole? Hvorfor skulle de ikke være kraftcentre, der omdanner den åndelige materie fra tomrum til den fysiske materie? Akkurat det samme. Det samme proces. For at gå, altså, at verdensalte levende arbejde en organisme. Vi
ser ud i verdensrummet, vi ser, det er også grupperet i systemer. Men vi ser en vældig stillhed. Vi kan se på det der igen, når tusinder. Det ser sådan ud, og ikke desto mindre, så er det vældig forvandlende, vældige bevægelser. Men det er alt vejen af det stille, det er kun de planeter, eller i kraft af vores egen jord, der drejer rundt om sig selv. Der ser det ud som om, at de andre, de farer sted med stærk fart. Men den fart, det er jo ikke det. De store stjerner og soler i verdensrummet, de står jo faktisk næsten stille for os, fordi at de repræsenterer så gigantiske afstande. Så at vi skulle have meget, meget, meget længere liv, tusinder af gange længere levet i, hvis vi overhovedet skulle kunne se den mindste bevægelse fra et lille sted til et andet, så gigantisk. Det er det samme, som når vi nu var nede i mikroverdenen og så op til vores eget krop i den forstørrelse. Men vi ser en lidt stjernegruppe her, og vi ser andre stjernegrupper. Og hvorfor er de i grupper? Og senere, så kan vi se de danne figurer. Vi ser også, nu ser de her, en bevægelse. Der er der ingen tvivl om, at det er en bevægelse næsten som et fyrværkeri. Men det ser sådan ud, når vi kommer næste gang. Vi kommer om 1000 år, vi kommer om 10.000 år. Ja, det er vel ikke flyttet sig noget videre. Og dog er det en vældig fart i verdensrum. Men vi er så gigantisk små. Så det smule, de gør, lad os nu sige for eksempel, er, at et sekund heroppe, eller et brøkdel af et sekund her, det er 10.000 år for os. Ja, så er det jo klart, så kan vi jo ikke se noget. Derfor bliver det stillhed i makrokosmos. Og derfor bliver det stillhed, når vi med vores tankeverden går ned i mikrokosmos. De ser det svare til hinanden. Men vi kan også blive ved og se mange andre ting. Vi ser nu her et atomsystem. Men det kan bare lige så godt være solen. Det er et kraftcenter omkring, hvilket kræfterne står ud og beliver planeter. Vi ved jo, at vi er vældig afhængige af solen. Min tale og deres lytten, deres øjne, mine øjne, vores fordøjelse, alt hvad der rører sig os, er i det øjeblik afhængige af solen. Hvis der skete noget med solen, så var vi også færdige, fysisk set. Så det er så nøje forbundet, at vi får kraften fra solene, altså planeterne får kraften fra solene, solene får kraften fra den åndelige verden, tankeverden, bevidsthedsverdenen, Guds ånd svævet over vandene. Kan man se det mere tydeligt nogle steder? Guds ånd er jo bevidsthed, bevidstheden er tomrummet. Tomrummet er jo strålet, kosmiske stråler er kraft, der bliver omdannet igennem solene, og bliver omdannet igennem atomer. Så det er enten, vi nu vil kalde det et atom, nede i vores egen organisme, eller, og det er planeter eller elektroner, eller vi vil sige, det er solen, og det er kloner, så er det det samme princip. Der kan være noget forskel i ydre foretagelser, men grundprincippet, målet er det samme. Så ser vi, at ude i verdensrummet er det mærkværdige figurer. Hvorfor er verden dannet systemerne sådan figurer? Vi ved jo, at i vores organisme er der ikke en eneste ting. Altså når den er normal, så er der ikke en eneste ting, der er overflødt. Den kan kun blive til igen en tanketilstand. Den er et ønske, det er et form. Når lungerne og åndedræt fungerer, når hjertet fungerer, det er alt sammen noget, der efterhånden var livsbetingende, blev nødvendigt. Hvorfor er den nødvendigt? Hvorfor er den sådan nogle lemmer? Det synes jeg om, det er et hjerte. Det synes om, det var en organisme. Nu skal vi jo huske på, vi ser jo den på samme måde, som vi nu så vores egen organisme, der var først størret op i samme målestok. Der så vi den lignende et menneske. Hvad er nu det for noget, det der? Er det ikke, du ser et til, når vi vil være logisk? Og antage, at de er ikke til for ingenting. Disse gigantiske områder og kræfter, og den figur og form, den er indstillet i, der er vi nysgerrige til at måtte indrømme, at de er dannet til at opfylde et formål. Hvad er det for et formål? Det er jo formålet for et levende væsen. Har man nogensinde set, at atomerne ikke danner formål for levende væsen? Er det ikke igen, at atomerne kraften bliver til, at mennesker kan leve på det materielle plan?
Er det ikke det samme, det gør sig gældende her? Er det ikke en organisme? Er det ikke organer og lemmer? Men vi ser det jo ikke fra mellem det der områdes mellemkrasen. Vi ser det netop nede fra mikrokrasen på samme måde, som vi så vores organisme i en målestok, altså samme målestok. Og der så vi, den har den form. Nu er det her noget andet, der har en anden form. Altså det er en organisme i verdensrummet. Den ser død og stille ud, men det har jeg jo forklaret, hvorfor den gør. Fordi den er så gigantisk over det, vi repræsenterer. Her er en anden figur. Vi ser, at de har alle sammen nogle særlige strukturer. Det er ikke tilfældige. Der er ikke noget, hvis et døvfnø kunne lægge sig tilfældigt, så var der en. Så var hele universet alarm. Men de ser, der danner sig til. Noget ved at danne sig, og men vi ser det bare i mikro, og i dets mikroværn. Det er en vældig gigantisk kæmpe organisme, som vi i kraft af vores lidenhed er i stand til at kun at se som en atomværn. Akkurat som vi så, hvad er det? Det er også et levende væsen. At det ikke har menneskeform, ja, det er jo klart. Menneskeformen er jo ikke noget, der skal... Det er jo kun et redskab, som det er nødvendigt her i den livstilstand, vi nu er i. Vi kommer i andre livstilstande, hvor formen må være anderledes, fordi det passer ind i disse andre former. Og så ser vi her. Vi kan også i verdensrummet se katastrofe. Her er noget, der ikke er så godt. Her er en vældig katastrofeområde. Jamen, det var jo det, vi også så i vores egen mikroverden. Der så vi også har kørt, der kunne blive katastrofe. Og når det også er en organisme, det også er atomer, og tomrummet også er kraft, og den kommer igennem, jamen så er det noget galt i det væsens tankeværd. Den ånd, der svæver over vandene her, der er noget, der ikke er fuldt. De atomer og elektroner, de er altså kommende lære. Det er en verdenskatastrofe. Altså sygdom i organismen. Her kommer et vældigt område af verdensøjde i kolossalt. I en kolossalt katastrofe. Hvad er det for en katastrofe? Det kunne jo være en mad. Det kunne jo være en fordøjelse. Hvorfor skulle man ikke kunne se et fordøjelsesunivers? Hvorfor skulle man ikke kunne se et lungeunivers? Alt det kommer man til. Det kommer menneskene til at kunne kende. Kommer det til at kunne opleve. Når efterhånden som de kommer til at forske i mikrokosmos og i stand, så kan de kende det ud i makrokosmos. Det er et fordøjelsesområde, der foregår os. Analogt med den fordøjelsesområde, den proces, så det var i menneskets fordøjelse. Således kan vi finde de samme principper. Atomer, altså sole, systemer, der kommer sammen, der kommer ud af bærendes på det. Det så vi også lige i vores egen. Men i vores egen organisme, der ved vi, at vi står bagved. Og nu har jeg forklaret og begyndt at vise dig, hvordan at det kan kun være vores tanke, vores bevidst. Tænker vi forkert, så må det blive forkert. Tænker vi rigtigt, så må det blive rigtigt. Og se, et mærkeligt system. Det er systemet, der eksisterer i verdensrummet. Hvorfor har den jo sådan? Vi ser en organisme, vi ser et væsen, en organisme for et væsen, men altså, vi kan ikke se det. Det har jo også sit mellemkosmos og skal ses fra. Men der kan vi ikke komme til at se det fra, før vi har gennemgået den udvikling, der fører os op i den spiral, hvor disse væsener har hjemme. Men det er en organisme. Det er en levende organisme. Organismer vil altid være opsat af atomsystemer eller solsystemer. Er det solsystemer, så er det jo makrokosmos. Er det mikrokosmos, så er det atomsystemer. Men principperne er de samme. Det er bare set fra forskellige områder. Og så kommer vi til figuren her. Er det nu særligt forsket, der er bare det, vi finder en menneske for. At den ligger stille, at den er vandret, det er farver i princippet. Det er fordi, at vi kan ikke se bevægelsen. Bare det menneske, vi bevæger en arm. Vi er jo nu blevet så. Vi ser det jo nu fra et synspunkt, hvor det tager 1000 for. Altså efter vores begreb, på det sted, hvor vi der er gået ind til. For så derfor kan vi jo ikke se vores liv, hvor jorden er så små. Så der skal en masse til, for at vi i det hele taget kunne se en bevægelse. Derfor er det også stillet. De ser her. Kan man komme universet? Kan det tale mere tydeligt? Hvad man så end vil sige,
og så vil det afvige fra kendskærmen. Det vil afvige fra det, der er logisk. Det vil afvige fra det, som de viser har sagt. Det vil afvige fra loven for kærlighed. Ligegyldigt vejt ved det, det er det eneste, der retfærdiggør alt det største, der blev sagt. Og vi er kommet frem til, vi ved, at det univers her, vi ved, at det er et hjerneunivers, der er et hjerneunivers, der er et åndedræts- og blodunivers, der er et fordøjelsesunivers, og der er et intuitionsunivers. Vi ved, at disse energier, som er vores tanker, de laver det tilsvarende fysiske område, fordi vi har dem her i vores egen organisme. Det skal jo, der har Gud jo givet os et billede af det, som vi deroppe ser, men som vi jo ikke er store nok. Således at vi kan her længe før vi når op til den højde, kan vi allerede herfra, der er noget mening om det, allerede herfra fortæller Gud, sådan ser det ud deroppe, og sådan ser det ud dernede. De ser, hvordan den, de ser her den tankebane, den bevidsthedsudvidelse, som menneskeheden nu står på tærskelen til, og de forstår, hvordan den vil give dem herredømmet over deres tankeverden, og dermed herredømme over livet. Og så kommer det jo til at passe, at det gælder det symbol allerede fra tidligere foredrag, det univers. Der er organisme, det er en organisme, og der er organismer inde i organismer. De ser, hver figur er fuldstændig kopi af den større figur. Det er den samme figur, der går igen i alle steder, og det betyder, at der er en organisme. Og her er dens organer, som også er organismer, dens, og de mindre igen, organernes organer, og så videre videre, så vi kommer ned til celler, molekyler osv. Alt er levende væsener. Organismer inde i organismer. Så det universet bliver en levende, arbejdende organisme. Og vi har begyndt at se, hvad det vil sige, at Guds ånd svæver om vandene. Det er begyndt at blive til kendsgerninger for os. Netop igennem disse soler, mælkeveje, og igennem vejene, atomer, elektroner osv. Hvis det så lige sig i ham, lever og også er han. Og vi ved da også, at sker der noget uheldigt, når han nået, så, og det smerter, jamen så går det jo i blikkelig rapport til jeg, som så søger at få det helbredt. Oplever vi en ladering, går vi jo til læge, eller søger at få det helbredt, og det er jo en beskyttelse for mikrovæsenet. Det er jo en Gud, der hører mikrovæsenets bøn og råd om hjælp. Så læser vi jo hele vejen, så vi er hele tiden under et magtvæsen. For hvilket det er en livsbetingelse at beskytte os, akkurat som det også bliver en livsbetingelse for os, at beskytte vores egne mikrovæsener. Kan det være mere tydeligt? Det kan det ikke. Og så skal jeg vise dem det eksperiment, vi har foretaget. Her bor vi jo, og her kan vi se tingene, ikke som atomer og elektroner. Det kan vi ikke se. Her ser vi vores egen spiral, som mennesker dyr og planter, himmel og hav og sky og mælkevejssystemer osv. Altså, det ser vi herfra. Men det vil sige, mælkevejssystemet, ja, det er jo lidt forhastet. Det er kun, når vi ser op af her, så ser vi det. Alt, det er kloder, det er solsystemer, det er mælkevej. Og her står vi og ser op. Det er altså disse tre spiralers områder, der danner vort makrokosmos. Og det har vi altså gennemfaret, fordi vi gik herfra og derned. Derfra så vi op til vores egen verden, og dernede fra, der var det lige den samme afstand, som det var her fra jordkloden og op til mælkevejssystemet. Og her ved vi så, at her bliver det til hjernesystemer, og solsystemer og klodesystemer. Hernede, det bliver det samme. Her blev det også til et mælkevejssystem. Vi er et mælkevejssystem, vi står os selv som et mælkevejssystem. Og vi ser, at der er klonesystemer, det er cellesystemer og molekyler, organsystemer og atomsystemer. Vi står også og ser, det er den samme afstand. Vi kan altså med det eksperiment, som jeg nu har lært dem, og som de kan træne dem op i, nemlig at vi har tænkt dem, tingene så meget større, der kan vi altså vandre hernede fra, det er herfra, at de har set de ting, jeg nu viste, angående menneskets atomverden. Det var ved, at vi med vores tanke vandrede herned, og så op igennem de spiraler til vores stadium her. Og derfor kunne vi se, at det var atomsystemet, alt det der sammensat der. Vi ser det ikke som de faste legemer. Og ligesådan,
ved at vi derfra kunne se, at vores verden så sådan ud, og den ligner jo akkurat det syn, vi har af den verden, så kom vi til at se gårdens løsende, for her kunne vi jo se, her var vi jo bagved sammen ophavet til den bevidsthed, til den op, der svæver over vandene. Så bliver man jo klar over, og så må det jo være nok over vandene heroppe også, bag de atomer og systemer. De siger, det kan ikke være bedre, det kan ikke være mere tydeligt. Universet taler til os, de ser, vi er ikke særkesløse. Med den forstand, den intellektualitet og de evner, der er uden, får vi en gigantisk bevægelsesevne, der er jo kolossal i forhold til det, vi kan komme frem med en bil eller flyvemaskine. Her kan vi komme igennem hele universet, og til sidst kan vi vandre fra klode til klode og se den i sine principper og detaljer på samme måde. Og så vender vi tilbage til vores egen verden. Vi ser nu vores verden sådan i det dejlige liv, og vi ser himmel og hav, og vi ser træer og mennesker, og nu ved vi, hvad der ligger bag ved alt det. Det er ikke en gåde for os mere. Vi ligger i en stor arbejdende organisme, og vi har set, at det var i det små som i det store. Så vi har set, som det var inde i os. Sådan var det ude i det ydre rum. Og vi så af alle vegne, der blev det til ødelæggelse. Det blev til abnormiteter. Det blev til lidelse, når det ikke var bygget op. Tanken ikke var til glæde, når det var det modsatte. Det viste os alle vegne, hvor kærligheden ikke florerede, ikke var kommet til sin magt. Der var det støv og undergang, abnormitet. Altså kom vi frem til at se, at universets grundtone var dette, at man skal elske hverandre.